På Samsø foretager vi os mange sjove ting. Og her vil vi nu vise, hvordan man kan tage fodbad. Et meget alternativt fodbad i over 10.000 små hexagoner med sekskanter. Det siges at være en utrolig dejlig, afslappende fornemmelse at få lov at sidde der og kaste sekskanter op i luften, ligesom Joachim von And kastede guldmønter op i luften. Men målet er jo så en dag måske at få fyldt et badekar, men det ved jeg nu ikke, om der er interesse for at lave så mange, for der skal jo lige godt nogen til. Men man kan jo kaste med dem. Vi har altid sjov på Samsøen, så kom og besøg os til vores træf den 4. og 5. maj 2012.